Det her, det er Ring in the Bell, som er en rigtig fed ting, vi lige har fået hjem. Det er en lånt fingerring, forsvinder og dukker op inde i en klokke. Og den er virkelig, virkelig flot produceret. Klokken kommer er her, og den er klar til brug lige ud af æsken. Så man kunne bruge klokken i løbet af sit show, close-up show, parlor show, hvad det nu er, som en lille magisk klokke. Sådan, hvis man nu laver ambitious kort, så hver gang man ringer, så kommer kortet op på toppen. Og når man så vil, kan man lægge den væk, og man kan få lånt en fingerring og måske lave et andet trick end noget ring on string eller et eller andet med den lånte fingerring. Og så som finale på det trick kan man igen finde sin klokke frem her, give den til tilskuen, lad dem ringe, deres ring forsvinder og dukker op inde i klokken, de har siddet med, måske har haft fat i tidligere, altså inde i klokken. Og det er nærmest sværere at få den ud, end det er at få den på magisk vis derind. Så hvis jeg lige gør sådan her. Det er simpelthen super nemt. Jeg gjorde det lige foran jer. Det er simpelthen så nemt. Der er ikke noget snor og trække system. Det er meget mere simpelt og meget mere smart. Og man skal bare have den i baglommen eller i nederlommen. Og så er man klar til at bruge til med den hele tiden. Og det går så hurtigt her. Ring herind i. Så svinder og dukker op inde i klokken. Som sagt, de kan sidde med den i løbet af showet. Du kan bruge den i løbet af showet. Du får ringet til at svinde, bare lad den stå og ikke afsløre det endnu. Det er virkelig, virkelig praktisk og virkelig, virkelig en interessant, sjov effekt. Og som sagt, det er virkelig, virkelig nemt, og det er ikke engang løgn. Det er nærmest sværere at tage ringen ud af klokken foran dem, end det er at få den der i. Det er derfor, det er simpelthen så praktisk. Så det er Ring in the Bell.